En lille smule misundelig har man vel lov til at være en gang imellem, og i det her tilfælde på dem i Roskilde Kommune, som administreres af lidt mere idrætsorienterede folk, end vi kender til herhjemme. Vi er i yderområdet i den kommune, Jyllinge, hvor der inden for de senere år er anlagt en kunstgræsbane. Der er kommet en multibane til. Og så er græsopvisningsbanen for eksempel omkranset af en løbebane, som atletikfolkene kan øve sig på. Alt det har en passende mængde træningsbaner i sin nærhed, og så noget ikke helt almindeligt fitnessredskaber til almindelig afbenyttelse ude i det fri. Alt det har fået navnet Spraglehøj Idrætsanlæg, og her skulle Dalby IF, med det de nu kunne stille den dag den 6. maj, prøve at gøre noget ved hjemmeholdet Jyllinge FC, som ligger noget problematisk placeret i tabellen og er i nedrykningsfare, så det forslår noget. Dalby IF stillede således op. This is a preview file. For example use only. Jyllinge FC er jo et tidligere storhold. Hvem husker ikke deres kampe mod 5-hold IF i Serie 1? Men det er gået noget ned ad bakke spillemæssigt de senere år, således at de måske også skal til at snuse til Serie 4 meget snart. Det var dejligt vejr og meget velegnet til at spille god fodbold. I en kamp, som skulle overvåges af Metin Koch, der undervejs viste sig at være en person, som man ikke sådan lige uden videre skulle løbe om hjørner med. Vi skal lige vise venskab og kammeratskab her til at begynde med. Om det kunne holde i betragtning af kampens vigtighed for de to hold, hver på sin måde, vil vise sig. Så skal vi lige have overstået et nok så vigtigt ritual. Og så kan vi gå i gang. Nu er det arrangeret på den måde denne gang, at du lige skal læse om de første cirka 35 minutter af første halvleg.